Hvad for nogle er det så? Dårligt. Godt. Ingen af os har fået hundelort. Hundemad. Ja, okay. Det er næsten så. Ej. Det er fordi, du er sponsoreret af Sarah. Kan I ikke lige sige, hvad for nogle det er? Okay, vi har coconut and baby wipes. Og baby wipes, det er dem, der er ment til at små med i der. Nå, 3, 2. Og vent, man skal tykke. Man må tykke. Man skal tykke. Nej, det er rum æg eller peanut butter. Ej, får jeg ad det på bordet. Popcorn. Det er smørbagkorn. Ja, spyt det ud af vinduet. Okay, yes. Ej, det er helt tom. Vi er på skolen, det er derfor. Det er bræk. Til alle. Den smager så godt. Spyt det ud af vinduet. Ikke på gulvet. Hørte de lige den der bøvs? Bare sådan. Ej, føj. Skal du drikke det? Det var hjertesbundet. Okay, og så til sidst skal jeg spise en, som I bestemmer. Må jeg se. Nå, Og jeg havde begge to, tror jeg. Vent lige. Jeg tror lige, at drikke lidt vand. Jeg skulle have taget det. Føj. Hvad er det? Det lyder bare godt. Er det ikke? Nå, er det græs? Nej, ja. Nej, det er lawn chippings. Lawn. Jeg ved ikke, hvad det der bukker. Hvad betyder det? Var det bukker? Lyslået græs. Nej, det er det der lawn chippings. Okay, Chopping. er I klar? Chipping. Er I klar? Han har spist over den hele. Saftig pære. Hvad så? Ej, føj. Spyt det dog ud af vinduet. Jeg hader. Det er det bedste. Gør det. Det lyder godt nok meget smukt. Og du kastede den ned. Nej, den tager jeg. Der er vel ikke, kan I ikke lige finde derovre, at I vælger en til.